Tak for det. Jeg tror, det er tredje gang, jeg afløser kulturministeren i et arrangement, og jeg spekulerer stadigvæk lidt over, hvem er os, der skal være mest taknemmelig. Jeg vil nu prøve at tale om det, som han måske burde have talt om, og jeg vil begynde med en historie, og den er sådan, det er et par år siden, og den er absolut selvoplevet. På det tidspunkt, der boede jeg i Aarhus og skulle med toget til København. Jeg boede den sydlige del af Aarhus, og tit så tog jeg toget fra Skanderborg station. Og det var sådan en vintermorgen, en mørk, kold vintermorgen på Skanderborg station. Jeg skulle med lyntog til København kl. 06.44. Og jeg stod der på perronen, sådan en 5-6 minutter før toget skulle komme. Og vi stod sådan en 6-7 andre, sådan ligesom mig, midt 40'erne, sidst 40'erne, ikke særlig meget hår, og sådan skuttede os lidt i morgenkulden, og sådan sørgede for at kigge ned i perronen, fordi sæt nu, vi så hinanden i øjnene og skulle sige goddag eller et eller andet til hinanden. Så vi som på god dansk manér, så kiggede vi sådan lidt ned i jorden og stampede lidt i kulden. Så kommer der, og der bliver ikke mailet et ord, så kommer der sådan med tunge åndedræt, så kommer der en mand løbende op af trappen op til perronen. Han er sådan cirka ligesom os andre, sådan i alder og statur. Men han har en lille taske i hånden, og han henvender sig til den første, han møder på perronen. Det er en mand, der sådan står en 5-6 meter fra mig. Du ligner, siger han så. Du ligner en ærlig mand. Og det er sådan, måske en sådan voldsom beskyldning at få sådan klokken 6:30 om morgenen, men det protesterede han ikke over. Og så fortsatte ham der manden, han pustede sådan lidt. Så han, min datter, hun bor i København, og hun skal til eksamen her over middag, og hendes computer er gået i stykker. Vil du ikke godt tage den her bærbare med til hende, og så give hende den? Så skal jeg nok sørge for, at når du kommer til København, at så står, jeg tror hun hedder Tine, så skal hun nok stå med et skilt, hvor der står Tine på, og vil du gøre det? Og han sådan mumler lidt, og jo, det kan han da godt. Og så sker det andet mirakel den morgen, det er nemlig, at lyntoget 6.44, det kommer simpelthen på slaget ind på Skanderborg station, og vi går ombord, og manden han tager den der computer og går også ombord. Og så 2,5 time senere, så kommer vi til København, og jeg ser den der pige, der står med det der skilt, der står Tine på, og hun får sin computer og et håndtryk, og sådan et held og lykke med eksamen. Tænk, hvor enkelt tilværelsen kan være, ikke? Altså ikke noget med depositum. Ikke noget med, at sæt nu, det var miltbrand, eller en bombe, eller et eller andet. Sæt nu, at han ville voldtage den her studine og sådan noget. Nej, som den mest naturlige ting i verden, så var der to mennesker den morgen på Skanderborg station, som ikke kendte hinanden, men besluttede sig for, at det gjorde de alligevel. Og det forunderlige var jo, at han kunne have givet en hvilken som helst af os den computer. Datteren havde fået den. Og på en eller anden mærkelig måde, så var der også en kontrakt mellem os andre, der måske ikke så så ærlige ud den morgen, at vi sådan lige ud af øjenkrogen, nu lige tjekket efter, får hun nu sin computer i København? Jo, det gjorde hun. Så den her tillid, som vi kan give hinanden, den viser jo, at der er en utrolig høj grad af social kapital i vores samfund. Det er sådan noget, samfundsforskere de måler. Graden af social kapital, hvor meget vi stoler på hinanden. Og det viser entydigt, at Danmark har en meget, meget høj grad af social kapital. Også højere end lande, vi normalt sammenligner os med. Og også det fænomen, at lande, vi normalt sammenligner os med, der er den sociale kapital vigende i de her årtier. Vores den er, om ikke stigende, så i hvert fald stabiliserende. Vi stoler på hinanden, vi stoler på vores institutioner, og vi stoler, tro det eller være, stort set også på vores politikere. Og det er ret enestående i den vestlige verden i de her år, i hvert fald, at den sociale kapital kan holde niveau. Nogle har sådan diskuteret, hvorfor kan det egentlig være, at vi i Danmark har besluttet os for at kende hinanden uden at kende hinanden. Og der er forskellige begrundelser, og alt efter temperament kan man gå tilbage til historien. Jeg holder meget af at gå tilbage til, i hvert fald til 1807, dengang englænderne kom og stjal vores flåde, og de bombede
København. Og det var sådan det var sådan første gang, at den civile befolkning blev udsat for sådan en terrorlignende. Før det var sådan en krig, det var sådan noget med soldater, der stak hinanden ind til, der var en tilbage, der stod og sådan noget. Men nu er det pludselig civilsamfund, som blev udsat for en terror, og man fandt ud af, at der er nogen, der vil os det ondt, og der var grund til at være bange. Og i 1813, så går vi så statsbankerot, vi taber Norge i 1814, så kulden den sniger sig lidt ind på vores lille samfund. Og hvad er det? Hvad er reaktionen? Ja, reaktionen er jo, at det er i de år, det er i de årtier, at man tager hinanden i hånden ude i lokalsamfundene og deler skæbne. Det er her, de første sparekasser bliver skabt. Det er her, andelsbevægelsen begynder. Det er her, senere højskolerne også begynder. Så i en lang række foreninger, som filtrer vores lille samfund sammen, og som vi jo stadigvæk den dag i dag er mærket af. Jeg har en bror, der bor i Midtjylland, og han er på 20. år formand for det lokale privat eget vandværk. Og jeg har sådan forsøgt at forklare det til nogle af mine amerikanske venner, hvad det vil sige at være formand for et vandværk. Ikke? Og de forstår simpelthen ikke, hvad det er for en planet, jeg taler om. Ikke? Så spørgsmålet er, den her sociale kapital, sådan en oplevelse på Skanderborg station, kan det fortsætte? Og der er svaret helt entydigt, tja, det kan vi jo ikke være sikre på, det kan vi jo ikke tage for givet. Man kan sige, at hvis vi giver hinanden tilstrækkelig meget opmærksomhed, og nu kommer vi sådan lidt ind på det, som Uffe Elbæk måske både burde og ville have snakket om. Også lidt noget af det, Lars Lipst var inde på i sit tidligere oplæg. Og også noget af det, som jo er grund til I samlet her i de her dage, nemlig bibliotekernes funktion. Hvis vi giver hinanden tilstrækkelig meget opmærksomhed, så kan det godt være, at det kan fortsætte. Men opmærksomheden, det er den knappeste ressource i det moderne samfund. Det er ikke olie, det er ikke penge, det er ikke beslutninger i Bruxelles eller hvad ved. Den knappe ressource i det moderne samfund i dag, det er opmærksomhed. Lige i øjeblikket, der kæmper jeg om opmærksomheden. Og hvem konkurrerer? Det går solen udenfor. Det gør en middag i aftes med lidt for meget rødvin, hvor folk er trætte. Det gør en flyver fra Aalborg. Det gør iPads og iPhones, der kører rundt nede på bordene. Det gør de aviser, som også ligger, man kan. Og det gør sådan også den der almindelige, når man kan også bare læne sig tilbage og dagdrømme og tænke på, det bliver sgu også dejligt, når vi kommer væk herfra og kan komme hjem til påskeferie. Ikke? Der er så meget. Ikke? Bare spørg en tysk lærer. Ikke? Hvor mange gange kan en skoleelev gå på toilettet i en tysk time? Ikke? Altså der er jo masser af ting, som konkurrerer med opmærksomhed. Og jeg lever, ligesom mange, mange andre i den moderne verden, jeg lever i opmærksomhedsindustrien. Hvis jeg ikke kan fange og fastholde opmærksomheden på mine præmisser, så får jeg problemer med min termin næste gang. For mange år siden, med det her, altså vi taler om det her informationssamfund, og det er jo sådan lidt det, der ligesom, det er sådan blevet en kliché at tale om informationssamfund, men det er jo grundlæggende det, vi snakker om, når man taler om opmærksomhedsindustri og opmærksomhedskultur. Det er jo, at der er alt for mange informationer til alt for lidt opmærksomhed. Ikke? Og det bliver voldsommere og voldsommere i de her år. Der var nogle amerikanske forskere, som beregnede, og det var op til år 2000-skiftet, der beregnede de, hvordan man beregner sådan noget, det ved jeg ikke, men lad os nu bare sige, at det har de nok nogenlunde styr på. De beregner den samlede mængde produceret information, verden vil opleve i år 2000, 2001 og 2002 lagt sammen. Og nu taler vi om bøger, film, fjernsyn, aviser, gymnasiestile, byrådsreferater, you name it, enhver produceret information. Alt det lagt sammen i år 2000, 2001 og 2002, hele verden, det vil svare til den samlede mængde produceret information, produceret i hele menneskets historie, frem til år 2000-skiftet. Fra de første hulemalerier til nytårsaften 1999, alt det lagt sammen, det vil man kunne matche i de tre efterfølgende år. Og hvis vi tænker 10 år tilbage og tænker på informationsproduktion, så var det jo et uland for 10 år siden. Ikke? Det er internettet, siger vi. Ja, det er det også, men det er jo ikke kun internettet. Jeg kan huske, for 15 år siden talte man om det papirløse samfund. Jeg ved ikke, om I har været der. Jeg har ikke i hvert fald. Ikke? Man taler om, bogen er på vej ud, og det er jo
specielt i sådan en forsamling som den her, jo glædeligt at notere sig, at det er den ikke. Der er aldrig blevet produceret og trykt så mange bøger, som der bliver i de her år. Så det her, der er nogen, der taler om det, vi oplever i øjeblikket, det er en informationsdiarré. Og det er for det første ikke et specielt behageligt sprogbillede, men det er heller ikke rigtigt, fordi diarré, det bliver der dog trods alt mindre af, det holder op på et eller andet tidspunkt. Ikke? Det her, det svulmer op, det holder aldrig op, det bliver bare ved. Og det betyder jo, at den her kamp om opmærksomhed, den bliver jo mere og mere desperat. Fordi vi har kun de her 24 timer i døgnet til at give den her dyrebare opmærksomhed fra os. Der var for mange år siden, der var der en ambition om at samle al verdens informationsproduktion et sted. Det var i Alexandria, biblioteket, hvor man havde den ambition. Og man kæmpede med det i mange, mange år, og på et tidspunkt, tror jeg nok, da det toppede, da man sådan var næsten helt op og sige, alt hvad der er udgivet, det har vi enten originalen eller eksemplar af her på biblioteket Alexandria. Der var man op på, der er sikkert nogen, der har meget mere styr på den historie, end jeg har, men jeg har læst mig frem til, omkring man skønner omkring 70% var man op på, da det toppede. Så mistede det momentum, og der gik nogle årtier, og så gik det i sig selv igen. Men den forbandede iPhone, I alle sammen sidder og kigger på lige i øjeblikket, den kan det, som man forsøgte i Alexandria for mange, mange år siden. Der har man al information stort set samlet i dag. Og spørgsmålet er jo så, giver det så større fællesskab, giver det mere viden, giver det mere fælles viden, eller gør det det modsatte? Så min påstand er jo, at det gør det modsatte. Det har gjort, er med til at skabe det, som vi i dag i hvert fald med rette kan kalde for en atomisering af det offentlige rum. Og dermed måske den største trussel mod den idyl på Skanderborg station, som jeg oplevede for et par år siden. Jeg vil godt bruge og dvæle lidt ved et par eksempler omkring det. Og der bliver jeg nødt til sådan mest at forholde mig til tv-verdenen, fordi det er den, som og der er mange gode kræfter, bibliotek og P1 og alt muligt andet, men det er virkelig rykker, når vi skal have den samlede fortælling, den store fælles opmærksomhed. I midten af 80'erne, da vi i Danmark kun havde Danmarks Radio, og det er bestemt, misforstå mig ikke det her, det er ikke et spørgsmål om de gode gamle dage, fordi der er stort set kun æblerne, der var bedre i de gamle dage. Alt andet er efter min opfattelse blevet dårligere. Men derfor kan man jo godt reflektere lidt over nogle ting. I midten af 80'erne, da vi kun havde én tv-kanal, hvad var det, der skete onsdag aften kl. 22.50, når Danmarks Radio sådan efter at have sendt et eller andet finsk hørespil, eller sådan noget, altså, hvor man så sagde, så nu har vi ikke mere. Godnat og sov godt. Kan I huske, hvad der skete? 3 millioner danskere rejste sig op, gik ud og børste tænder og gik i seng. Og I griner, men det er helt bogstaveligt, det her. Det var det, der skete. Vandværker og elværker, de kunne se på udsving. Så, nu er Danmarks Radio færdig, nu går danskerne i seng. Det var dæleme et homogent samfund, ikke? Der vidste vi, hvad vi skulle snakke om dagen efter. To tal til at illustrere, at det var, om ikke de gode gamle dage, så i hvert fald de gamle dage. I 1992, der blev der på danske tv-kanaler sendt cirka, og det er danske tv-kanaler, det er ikke tv-kanaler, danskerne kan se, det er danske tv-kanaler, der er en stor forskel. I 1992 blev der på danske tv-kanaler sendt cirka 30.000 tv-programmer. I 2008 blev der på danske tv-kanaler sendt over 300.000 udsendelser. Og ved hvad, 2008, det var de gamle dage. Ikke? Der vi gider ikke engang at tælle det mere. Ikke? Det vælter ud med information. Og nu har jeg så den her, kan man sige, den kamp om opmærksomhed, som det her det jo afstedkommer. Det har givet nogle, ikke tabere, men det har i hvert fald givet nogle marginaliserede platforme, som måske stadigvæk i nogens bevidsthed har fylder meget. Og jeg taler af, ikke bitter, men blot erfaring, som radiovært på 7. år på et lille radioprogram på Danmarks Radios P1, Krause på tværs, mandag 10.03 til 11. Og vi har en gæst i studiet, og vi sidder og langsnakker i den der time. Og jeg skulle hilse at sige, det er noget, der spreder mere, end det samler. Nogle gange så har jeg sådan nogle gæster ind, det som regel sender vi direkte, hvis vi kan komme afsted med det. Og nogle gange er det nogen, som ikke er så vant til
at være på. Og der er sådan, når det hele bliver talt sammen og podcast og alt muligt, så ryger det op i 130-40.000 lyttere. Og det er jo både meget og lidt på samme tid. Men det kan man godt, hvis man ikke er vant, så kan man godt synes, hold op, det er jo godt nok mange. Og så er der nogle gange, jeg forsøger at berolige dem ved at sige, slam af, ikke? Altså, vi kan sige lige nøjagtigt, hvad der passer os. Der sker ikke en jarl. Det gør der ikke. Altså lyttere, det er jo søde og rare lyttere. Nogen skriver ind og siger, sikkert over noget venstreorienteret propaganda, eller sikkert over noget højreorienteret pjat og sådan noget. Men ellers så sidder man venligt derude under PH-lampen, skærer i et eller andet møbel med efternavn og hører P1. Ikke? Og man kan nå politikken med den ene hånd og weekendavisen med den anden. Der sker ikke noget. Men nogle gange så, hvor man siger, hold op, sikkert noget spændende noget vedkommende fortalt. Der sker ingenting. Så går der en måned eller to, så siger den samme person, præcis det samme i TV-avisen på 30 sekunder. Buld og brag, ny undersøgelse, og han mener, og hun sagde, og sådan noget, ikke? Ja, vi var 130-40.000, der hørte det her sådan stille og roligt for en måned siden, men det var der jo bare ikke nogen, der var interesseret i. Så den her opmærksomhed, det er sådan en mærkelig en, ikke? Og hvis vi ser på, hvad er det for nogle medier, der har fremgang i de her år, når vi taler om den her opmærksomhedskamp, jamen så er det de medier, der tør være meget for få, i stedet for at være lidt for mange. Så er det P1, så er det DR2, så er det Zulu, så er det Fagbladet Ingeniøren, så er det Kristelig Dagblad, så er det Information, så er det Dagbladet Børsen. Den type medier, der vil være noget, der vil være meget for få. Og man kan sige, at aldrig har så mange vidst så meget om så lidt, som det, vi bevæger os ind i lige i øjeblikket, den her atomisering af det offentlige rum. Og hvad er så problemet ved det? Ja, problemet er jo, at man kobler sig af et fællesskab. Altså, når man hører radioavisen klokken 7 om morgenen, så er der to værdier ved det. Den ene værdi, det er det, man rent faktisk hører. At nu har Anders Eldrup sagt et eller andet omkring Dong, og Fritz Schur, han har sagt noget andet, og vejret i morgen, og det bliver fint og sådan noget. Ikke? Men den anden værdi, det er jo vidstheden om, der er 700.000 andre, der lytter til det her lige nu. Altså, at man kobler sig på et fællesskab. Den værdi, den falder i de her år voldsomt, og der er ikke noget, der tyder på, at det ikke vil blive endnu voldsommere i de kommende år. Og derfor, så er det sådan, så er det lidt bemærkelsesværdigt, at man nogle gange i den kulturdebatten, og også i debatten omkring medieudviklingen, har så meget fokus på det smalle, så bruger man 100 millioner kroner om året på at lave en ny radiostation til dem, der har rigeligt i forvejen. Og så diskuterer man meget sådan, hvordan nogle gange næsten med, jeg vil ikke om at sige med foragt, men i hvert fald med en efter min opfattelse mangel på forståelse for, hvad der er den egentlige udfordring i de kommende års kamp om opmærksomheden, så har man sådan en at bredden, ja, det er jo herregud og sådan noget. Ikke? Og det synes jeg, at en kulturminister, der har stået her i dag, burde have talt meget om. Jeg tror som også godt, han ville kunne have fundet på at gøre det. At bredde, man kan ikke sige, at det betyder alt, men det betyder rigtig, rigtig meget, fordi det smalle og det dybe, dem skal der nok være folk, der skal sørge for, er til stede. Det skal der nok være efterspørgsel på. De har rigeligt i forvejen. De skal nok finde ud af det. Det er det brede. Det er der, at vi får nogle problemer i de kommende år. Den her atomisering af det offentlige rum, som gør, at vi har mindre til fælles. Vi har en mindre fælles historie, end vi ellers har haft. I den rolle, der spiller bibliotekerne selvfølgelig, den situation spiller bibliotekerne selvfølgelig en rolle. Det gør et P1-program sådan set også, men de kan langt fra løse problemet. Jeg vil ikke sige, at de er en del af løsningen, men der skal i hvert fald andre ting på banen. Jeg har så nogle gange den her historie om Skanderborg Station. Jeg har et par gange brugt den, når jeg har holdt tale ved sådan nogle dimissionsanledninger med studerende og universiteter, sådan noget, som er færdige, og hvor jeg sådan lidt højtideligt, måske også sådan en anelse teatralsk, så siger til de her unge mennesker, at det er, nu skal I ud og i den rigtige verden, og det er jeres ansvar,
at sådan en oplevelse på Skanderborg station også kan finde sted om 20 og 25 år. Og det tager de sådan, hold op og sådan noget. Så må vi virkelig gøre os umage, og så har de glemt det lidt senere, og sådan er det. Men når jeg sådan virkelig tænker over det, så er det noget vrøvl. Det er ikke deres ansvar. Det er vores ansvar. Det er det scepter, vi skal give videre til den næste generation. Hvis man om 20 og 25 år ikke kan gøre det her på Skanderborg station, så er det os, der har svigtet. Og så bør vi dømmes rigtig, rigtig hårdt for at have mistet det. Og det er kun bredden. Det er kun den store fortælling, der kan løse den opgave. Og her må i hvert fald os, som mig som mediemennesker, og jer som biblioteksfolk, vi skal alle hver især spørge os selv, hvordan kan vi bidrage til den fortælling. Så jeg vil nu sige noget, som I har hørt masser af gange før, hvor man siger, åh ja, mener han nu det, og sådan noget, ikke? Og det skal man jo sige, og det er jo altid venligt, og sådan noget, men I skal bare vide, når jeg siger det, så er det ment endnu dybere, og endnu stærkere, og med endnu større passion, end I nogensinde har hørt det før. Tak for opmærksomheden.